Hi there, I'm like Lincoln. So today we are gonna deal a note on Bone Daniel. Daniels Bone, fordi jeg er blevet spurgt om det. Fordi der er mange mennesker, som ikke kender så meget til denne bog. Og før jeg begynder, vil jeg gerne dele. Jeg har givet dig tak for den mulighed, at jeg kan dele de gode nyheder med andre, som lytter. Og hjælp os til at forstå det, hvad du vil sige til os. Giv os din hellige ånd, at du leder os i alle sammenhæng. Og tak for din hjælp, og hjælp mig også at tale ordentligt og klart. Og det beder jeg om i din almægtige navn, Jesus Kristus. Amen. Så. Her er der en lille introduktion. Oh, det gik for stærkt. Og det er fra en forstander af en menighed, eller Noel Citate. Han har boet i England for mere end 20 år, og han var en slags kemilærer, eller kemidocent. Og han er rigtig dybt ind i Bibelen. Hvorfor bør vi studere Daniel? Når vi læser Matthæus 24, vers 15, så står der, når I det ser ødelæggelsens vederstyggelighed, hvorom der er talt ved profeten Daniel, stå på hellig grund, den som læser det, han giver agt. Hele kapitlet er meget spændende, fordi Jesu disciple, de spurgte ham, hvad sker med Jerusalem, og hvad er verdens ende? Og Jesus, han fattede det hele sammen, så til dels var det om Jerusalems ødelæggelse, som man også kan læse i det første kapitel. Den står strid, som jeg gerne vil anbefale jer. Og for det andet drejer det sig også om andetiden, vi lever i. Jeg er virkelig overbevist om, at vi lever i andetiden. Og det, når der var en ødelæggelsens vederstyggelighed i Jerusalems tempel, det var virkelig rigtig slemt. Og hvorfor han har citeret denne tekst, er fordi det henviser til Daniels bog. Det henviser til Daniels bog, fordi det er en nøgleåbner for åbenbaringsbogen. Men jeg tænker virkelig, det er det bedste, hvis vi først begynder med Daniels bog. Og her er der bare en lille introduktion. Og hvad vi skal gøre, du gør, er at studere Jesu ord. Og jeg vil bare læse op. Jeg har for eksempel Matthæus 23, vers 37 til 39. Jeg læser bare op af min bibel, min danske bibel. Og hvis det går for stærkt, ja, så stopper I bare, ikke også? Jerusalem, Jerusalem, du som ihjel slår profeterne og stener dem, der er sendt til dig. Hvor ofte har jeg ikke villet samle dine børn, som hønen samler kyllingerne under sine vinger, og I ville ikke. Se, jeres hus bliver forladt og overladt til jer selv. Til jeg siger jer, fra nu af skal I ikke se mig, før den tid kommer, det I siger, velsignet være den, som kommer i Herrens navn. Det var i kapitel 23, lige før disciplene spurgte, hvad sker der? Nu skal jeg lige se. Det er vers 1, i 24. Det Jesus her forladt helligdom og gik bort. Kom hans disciple hen til ham og pegede på helligdomsbygninger. Vers 2. Og han tog til øje og sagde til dem, ser ikke alt dette, sandelig ser jer. Her skal ikke lede sten på sten tilbage, alt skal brydes ned. Da han nu sad på Oliebjerget, kom hans disciple hen til ham, og mens de var alene med ham, sagde de, sig os, når skal dette ske, og hvad er tegnet på dit komme og verdens ende? De var ikke klar over, at de spurgte om to forskellige begivenheder. Og så svarer Jesus i hele kapitel 24 i Matthæusbogen. Men jeg vil bare hoppe lidt frem og tilbage. Jeg kan selv studere det, det er meget spændende. Og nu går jeg hen til Markus 13, 1-4.
Da han gik ud af helligdom, ser en af hans disciple til ham, Mester, se, hvilke sten og hvilke bygninger. Og Jesus siger til ham, ser du disse store bygninger? Der skal ikke lide sten på sten tilbage. Alt skal brydes ned. Og da han selv på Oliebjerget lige over for helligdommen spurgte Peter og Jakob og Johannes og Andreas ham, mens de var alene med ham, sig os, når dette skal ske, og hvad er tegnet til, at alt dette skal gå i opfyldelse? Altså, de var virkelig nysgerrige. Vi vil være høre, hvad er det? Og Jesus, som har skabt himmel og jord, som har skabt dig og mig, og som elsker dig og mig overalt i denne verden, og alle andre mennesker, han har skabt, han ved, hvad der vil komme til at ske, også i denne sidste tid, vi lever i. Og vers 5 i Markus 13 siger, det begyndte Jesus at sige til dem, agt vel på, at ikke nogen skal føre jer vil. Og der skal vi virkelig være opmærksom på. Fordi der er mange, som siger, her er Kristus, der er Kristus, og jeg er Jesus, jeg har nogle åbenbaringer. Men det er virkelig afhængigt af, hvad vi læser. Afgørende er Bibelen. Bibelen alene. Det er det vigtigste. Og Bibelen forklarer sig selv. Det er på en eller to eller, nej, på to eller tre vidner, at en ting er afgjort. Det vil sige, hvis der er en, som påstår et eller andet, så kan I bare prøve at slå op i Bibelen, om det forholder sig således, som berørende gør det. Og du kan have en bibelordbog, eller e-sort, eller andre links, hvor man kan slå ordet op og finde nogle tilsvarende bibelvers. Og under bøn og under Helligåndens ledelse vil Gud fortælle jer, hvad han mener med de vers. Så nu fortsætter jeg til Lukas 21, 5-9. Og der nogle talte om, at helligdommen var prydet med smukke sten og tempelgæder, sagde han. Det I ser der, det skal komme, det der ikke skal lede sten på sten tilbage. Alt skal brydes ned, og det var en forudsigelse, en profeti. Så spurgte de ham og sagde, Mester, når skal dette der ske? Og hvad er tegnet til, at det vil ske? Det sagde han, agt vel på, at de ikke bliver fort ved. De mange skal komme i mit navn og sige, det er mig, og tiden er nær, men gå ikke efter dem. Og der er der også nogle referencer i min bibel, for eksempel Jeremia 14, 14 og 2. Thessalonika 2, vers 3. Og 2, vers 3, undskyld. Og vers 9, og når I hører om krig og oprør, så lad jer ikke skræmme. Til dette må først ske, men enden kommer ikke straks. Og det har vi hørt meget om. Endelig har I hørt om det siden første verdenskrig. Og i dag er det ikke kun krig med Ukraine. I alt er der mindst 25 krige på denne år. Er det ikke skræmmende? Så mange mennesker lider, og de er måske bortdrivet, og har ikke mere deres hus, og ved ikke, hvor de skal sove hen. Og det er det. Men lad jer ikke skræmme, til dette må først ske, men anden kommer ikke. Nu læser vi videre fra vers 10-19 i Lukas kapitel 21. Derfor sagde han til dem, folk skal rejse sig mod folk og rige mod rige. Og store jordskælv skal være, og pest og hungersnød, både her og der. Og der skal ske forfærdelige ting og store tegn på himlen. Fra himlen. Men for ud for alt det skal de lægge hånd på jer og forfølge jer og overgive jer til synagoger og kaste jer i fængsel. Og I skal føres frem for konger og landshøvdinger for mit navns skyld. Det var vers 12. Det skal give jer lejlighed til at vidne. Derfor er det godt, at vi studerer Bibelen under bøn om morgenen og også om aftenen. Læg jer så på sinde, at I ikke får udske grunde over, hvordan I skal forsvare jer. Hvorfor ikke? Vers 15. Til jeg vil give jer mund og mæle og en visdom,
som ingen af jeres modstandere skal kunne modstå eller modsige. 16. Men I skal endnu forrådes af forældre og brødre og slægtninge og venner, og nogle af jer skal de slå ihjel. Og vers 17. Og I skal blive hædet alle for mit navns skyld. Men ikke et hår på jeres hoved skal gå tabt. Vers 19. Med jeres udholdenhed skal I vinde jeres sjæl. Det er nogle hårde vers, ikke? Det er rigtig slemt at tænke på, at vi bliver forfulgt på grund af vores tro. Det sker også i dag. Det sker også i dagens Danmark, at nogen mister deres job. Måske på mulige indskrænkninger på sundhedsområdet, det der med corona og vaccinen. Eller de turde ikke mere at gå, sådan jeg hører jeg det. Og men det bliver værre. Men det er et løfte i omegn kapitel 2. Nej, jeg skal vise det. Det falder mig lige ind på sinde omegn. Ja, vers 10. Og jeg læser også vers 9. Jeg kender din trængsel og din fattigdom, dog du er rig. Og spotten fra dem, som kalder sig selv jøder, og de er det ikke, men de er satans synagoge. Og jeg har grundet meget over det, hvad det betyder. Men ikke lige nu, det bliver for mig. Vers 10, og nu kommer det. Frygt ikke for det, du vil komme til at vide. Se, dvælen vil kaste nogle af jer i fængsel, for I skal stilles på prøve, og I skal have trængsel i 10 dage. Og så kommer der et fantastisk løfte. Vær tro ind til døden, så vil jeg give dig livets sejr. Skal ikke frygte, fordi Gud er altid med os. Lige meget, hvad der sker. Og der tænker jeg med det samme på Hebræer kapitel 11. De troens helte og dem, som bliver savet igennem i den mørke middelalder. Men jeg tænker også på Romerne 8, 28. Skal jeg lige slå op? Og vi ved, at alle ting sammenvirker til Gud for dem, som elsker Gud. Dem, som efter hans beslutning er kaldet. Det vil sige, at jeg har så nogle udsendelser med titlen Sten eller småsten, altså står stenbrokker eller småsten. Og Jesus tillader kun de småstene fra os. Men det er i hans velbefindende, hvad der må ramme os. Fordi han ved, hvad vi kan være og hvad vi ikke kan være. Og det står i 1. Korinther 10, vers 13. Bare lige lidt væk fra det, jeg vil læse op. Men bare for at opmuntre en vær. Denne vers har hjulpet mig rigtig meget i mit liv. Det er kun almindelige menneskelige fristelser, der hele tiden har mødt jer. Og Gud er trofast, han vil ikke tillade, at I fristes over evne, men sammen med fristelser skab vej ud af den, så I kan stå den igen. Og vi siger, med Jesus kommer vi virkelig igen. Og han vil hjælpe os, og han vil bære os igen, og det har jeg oplevet så mange gange. Ja, og nu vender jeg tilbage til det, hvad jeg egentlig gerne vil læse op. Og jeg håber, det trøster en vers som lytter. Og vi kan bede, kære Gud, nu har jeg lige oplevet det, og det har ramt mig. Jeg er så frygtelig ked af det, hvad der er sket. Bær mig igennem. Hjælp mig. Og så hjælper han. Det er jeg. Og så bærer der skal vi selvfølgelig give tak til ham. Ikke også? Så Matthæus 24, vers 5. Og nu kommer det igen. Når I da ser ødelæggelsen ved deres styrkelighed, for om det er til med profeten Daniel, stå på hellig grund. Den, som læser det, han giver agt. Ja, lige det. Fordi jøderne prøvede virkelig at tilbyde Gud, selvom hele folket har egentlig været meget frafald. De kom alt for kort i forhold til det, hvad Gud forventede dem. Men Gud elskede dem så meget, at han gav ham dem ekstra til. Ja, og den forudsigede Jesus, at templet ville blive ødelagt. Det opfyldte sig i 70 efter Kristus, og det kan man læse i den slåskvælde i det første kapitel, og det var fuldstændig hvad der skete. Markus 13, 14.
Og her står det samme. Men når I ser ødelæggelsens vederstyggelighed stå, hvor han ikke bør stå, den som læser det, han giver op, så skal de, der er i Judæa, flygte op i bjergen. Og det har sikkert givet mange spekulationer, hvad det betyder. Det er temmelig sikkert. Men der kommer vi til. Men det kører for vidt, hvis vi kører så langt. Og så er det i Nehemia 13. Og det har nemlig noget med det at gøre. 13, vers 15-22. Her er gået hjælp os, at vi forstår, hvad du vil sige til os. At vi forstår din vilje, at gør os vilje, gør det, du ønsker, at vi skal gøre. Giv os også vores, din hellige ånd. Amen. Altså, Nehemia 13, 15-22. I de dage så jeg i Juda nåle træde persekarne på sabbaten, og andre så jeg bringe korn i hus, eller læste det på deres æsler, ligeledes vin, druer, fine og alle slags varer, og bringer det til Jerusalem på sabbat. Dem formener jeg det, når de solgte lemmets midler. Nehemia var en af de store reformatorer i det gamle testamente. Og så havde folk fra 20 års bosat sig der, og de kom med fisk og elskens varer og solgte dem på sabbaten til jøderne i Jerusalem. Og det måtte de ikke, fordi Jerusalem og jødefolket, så er sabbaten hellig, og det er lørdag. Den går fra fredag aften til lørdag aften. Jeg gik derfor i rette med de store i Juda og sagde til dem, hvor kan I handle så ille og vandhelge sabbatsdagen? Har ikke vor Gud bragt al denne ulykke over os og over denne by, fordi jeres fædre forhandlede således, og I bringer endnu mere vrede over Israel ved at vandhelge sabbaten? Og så snart mørket faldt på i Jerusalems porte ved sabbatens frembrud, bød jeg, at portene skulle lukkes, og at de ikke måtte åbnes, før sabbaten var omme. Og jeg satte nogle af mine folk ved portene for at vogte på, at jeg ikke førte svarer ind på sabbaten. Det er nu de handlede og de, der solgte alle slags varer, et par gange var blevet uden for Jerusalem natten over. Vers 21 advarede dem og sagde, hvorfor bliver I natten over uden for muren? Hvis de gør det en anden gang, lægger jeg hånd på jer. Og siden kom de ikke mere på sabbaten. Fremdeles blev jeg leviterne. Det var faktisk en slags præster, i den til, at de skulle rense sig og komme og holde vagt ved portene, for at sabbatsdagen kunne holdes hellig. Kom mig også det i hu, min Gud, og forvarm dig over mig efter din store miskunde. Det der med sabbaten, det refererer til 2. Mosebog kapitel 22. Og enhver af jer må læse den. I de fleste danske bibler står der nemlig hvile den. Men i den gamle King James version skal I slå op. Der står der nemlig sabbaten. Det er også min tyske bibel, mine. Og der kan man finde alle 10 bud, og de findes også i 5. Mosebog. Her der står der i vers 8. Kom hvile dagen i hus, så du holder den hellig, og i en parentes, sabbatsdagen. Jøderne har virkelig været garant for den rigtige hvile. Men lad os se frem. Jeg vil ikke snakke om det længere, fordi måske nogen af jer bliver meget, meget bekymret over det, hvad jeg siger. Men for at finde ud af, hvad der skal ske, hvad vi skal læse, og hvordan vi skal forstå det, hvad der står i Daniels bog, så er der tre metoder af profetisk interpretation. En præterist, der er deltid. Det er en omstridt forudsætning. Altså det er dem, som siger, at det er allerede sket i for 100 år siden, eller i andre tider. Det er ikke lige. Så finder sig nogen, som hedder futurister. Og de siger, at det er fremtid. Det vil først ske i fremtid. Det er også en omstridt forudsætning. Nogen siger historicist. Det er nutidige begivenheder. Ja, det. Men vi vil komme til at se på det. Om lidt vil I se en oversigt over nogle profetier, hvordan det kan være. Og Jesu og Johannes metode findes i Johannes 13, vers 19.
Man kan også sige, at profetier er faktisk begivenheder, som er fortalt, som vil ske i fremtiden, som om det har været det til. Johannes 13, vers 19. Jeg siger jer, det er allerede nu, før det sker, for at I, når det er sket, skal tro, at jeg er den, jeg er. Det vil sige, Jesus var udsiger noget, og når det sker, kan vi se, at han er ret med det, så kan vi stole på hans ord. Og det gentages på to eller tre vidner i 14:29. Og nu har jeg sagt jer det, før det sker, for at I skal tro, når det er sket. Kan I se? Og her er der et stort overblik over denne bog. Denne kapitel 1 er fangenskabet, fordi Israels folk var så ulige over for Gud og hans bestemmelser og regler, at de blev ført i fangenskab. De kom til Babylons rige. Kapitel 2, Daniel 2, er billedet, eller billedstøtten. Kapitel 3, der kommer Daniels tre venner i en brændende ildovn. Kapitel 4, det står 3, hvor Nebukadnezar, den deværende hersker, bliver vanvittig. Og kapitel 5, der er der en stor fest. Kapitel 6, Daniel i løvehulen. Hulen, undskyld. Kapitel 7, de fire dyr. Kapitel 8, helligdom. Og du finder noget, eller I finder noget om helligdom og sin helbredelse. Der er kapitel 9 er en tidslinje. Kapitel 10 er en rigsmærke. Kapitel 11 er kongelisten. Og der er kapitel 12, Mikael står op i den sidste tider. Og så vil han komme og have en tidslinje. Og så findes der to strenge. Den historiske streng, som går fra 1 til 6, og den profetistreng, som går fra kapitel 7 til 12. Det vil sige, at de første 6 kapitel er historisk fortælling, og kapitel 7 til 12 er profetien. Kapitel 2 inklusive, fordi den fortæller også lidt om profetien. Der vil vi komme til den ene gang. Her er en oversigt. Du kan I se kapitel 2. Det begynder med guldhåret, og så silverbrysten. Guldhåret var Babylon, silver Medo-Persien, kopper Grækenland, jern Rom, jern og lær landet. Det er sådan nogle delte kongeriger eller kongedømme. Og en sten, som bliver skåret ud, uden at en mand, et menneske rører den. Det er den undersøgende dom. Og så stenen fylder hele verden. Det vil sige, så er der Kristi rige, når han kommer igen. Og i Daniel 7 er der nogle analogier, ligesom i de andre. For eksempel Babylon er løven, Medo-Persien er en bjørn med tre ribben. Og Grækenland er en leopard med tre hoveder, med fire hoveder. Rom er den frygtelige dyr, og den delte kongerige, der er de 10 horn og den lille horn, som vokser sig stor. Og undersøgelsens dom, der er en domssten. Og, hvis, ja. Og Kristi kongerige, han vil give dem til sine helge, Daniel 8, der er ikke man åbner Daniel og med Babylon, men så er der Medo-Persien, som vi har betegnet som en vædder med to horn, og så Grækenland med en mandlig gedbuk, eller med en gedbuk, og Rom, det lille horn, og fra de fire horn, den vokser sig virkelig stort. Og det begynder der, men den vokser sig stærkt i den sidste, med den delte kongerige med de 1266 år, det lille horn, som bliver rigtig stor. Og så kommer igen den undersøgende dom med rensning af den himmelske helligdom, og så ja, at dommen bliver udført, eller bliver gennemført. Daniel 11 og 12, der er der noget med Medo-Persia med de fire konger, der er stor. En mægtig konge vers 3-13, mener jeg. Den kongens, nordens konge, der er vers 14-5 år.
Kapitel 35, Nons kommer fra vers 30 til 39, og endetiden vers 40 til 45. Og så står Michael op i kapitel 12, 1 til 3, og jeg vil påstå, at vi er i vers 40 til 45. Men det vil vi komme til, og det er lidt meget, så at sige alt på en gang, kan man. Så det var det. Det var en lille overblik. Jeg håber, at I er nysgerrige. Og nu vil jeg bede til os. Her har Jesus. Jeg vil da love, Jesus, at du giver os indsigt og visdom, ved at vi kommer til et skab, og du har sagt, at du fortæller os det nu, så når det sker, at du vil okay, tjener ind. Lad os være parate. Tilgiv os alle vores synder, og giv, at du giver os din helligånd. At du må bo i os, og du leder os ind i al sandhed. Og lad os være glade i dig. Lige meget, hvad vi kommer til at ske, fordi du vil altid være med os. Du er vores store Gud, vores frelser, som døde for mine og for alle vores synder på korset, at enhver, som tror på dig, ikke skal fortabes, men have evigt. Og jeg vil takke dig for alt, hvad du gør. Det beder jeg i dit almægtige navn, Jesus Kristus. Amen. Mange tak for at I lyttede. Må Herren velsigne jer til en anden dag. Hej.